Så har vi de spættede sæler, og der har vi her på min højre side Leo, vores han, og så har vi herude bagved Pebbles, vores yngste spættede sæl. Hun er kun et år gammel. Vi har kun haft hende lige knap et halvt år. Hun kommer fra Rostock Zoo i Tyskland. Det første jeg vil gøre, det er, at jeg vil kaste nogle sild til sælerne, få dem til at svømme og bevæge sig lidt. Og jeg vil gerne vise jer, hvor sælerne er i vandet. Sælerne er udviklet til et liv under havets overflade. De er strømlignede blandt andet af torpedoformet, så de kan altså skyde gevaldig fart i vandet. Den måde, de manøvrerer på, kommer frem i vandet på, må jeg hellere fortælle først, det her med at bruge baglumperne, bagkroppen, sådan her, fra side til side. Det er deres motor, det er det, der driver dem